sammen og velkommen til den her video. I dag, jamen der er sket noget ordentligt mærkeligt. Jeg fandt en sygt god en. Prøv at se hvor god han er. Han er ordentligt god brawlers. Det er en eller anden der hedder Barat. Jeg kan ikke helt læse hans navn ordentligt. Men altså, lad os prøve lige at se hans brawlers. Han er Surge og Spike og alt muligt. Og han er Surge og Frank i 1000 pokaler og alt muligt. Nu skal jeg lige prøve at spille med ham. Prøv at se hvor god han er. Prøv at se. Han har 23.000 pokaler. Eller 24.000, jeg er ikke sikker. Og så har, og det her det er mine brawlers. Jeg har også nogle brawlers, men han er bedre, fordi jeg tror han har spillet det i længere tid. Jeg kender ham ikke. Og prøv at se hans Mortis. Han er ordentlig god ved det. Og i starten så står jeg nok Frank, som der var i 1000 pokaler. Lige da jeg spillede sammen med ham, så var jeg helt i chok over det. Fordi jeg har aldrig set en så god en, som der har været min ven før sådan i Brawl Stars. Men nu prøver vi at spille med ham. Jeg har taget Crow på, han tager noget. Vi dræbte begge hinanden. Kom så. Ej, kom nu i liv. Det tager lang tid. Sådan der. Nu løber jeg. Okay. Nu løber jeg. Okay. Ham der Barat, han har bolden. Kom så. Barat. Kom så. Okay. Hvor er du? Kom her, jeg skal ramme dig. Nej. Vi skal tage på. Skål. Kom så. Ej, jeg var stil på. Kom nu. Nita, kom så. Du kan godt. Godt lavet ham der Barat. Han er ordentlig god til det. Nu løber jeg. Jeg skal over og hjælpe Nita. Og Barat. Kom så. Jeg er tæt på. Jeg hopper nu. 3, 2, 1, nu. Sådan der. Nita har bolden. Løber. Nu. Jeg er tæt på skolen. Jeg scorede. Godt lavet. Okay. 1-0 til os nu. Prøver med hypercharge. Hold da kæft. Nu prøver jeg lige. Jeg er ved at dø nu. Nej, han må ikke score. Ej, kom. Ej, fint nok. Jeg prøver bare. Ej, jeg er ved at dø. Vi skal leve. Ja, jeg er død. Vi venter lige. Ej, de scorer igen. Ej, vi tabte. Kom igen, altså. Vi prøver igen. Ej, jeg mistede 4 pokaler. Men det er også fint nok. Der er masser op, så det er lige meget. Jeg prøver. Okay, ja, hvem tager jeg på nu? Jeg tror, jeg skal tage Daryl væk. Leon. Jeg er ikke sikker på Leon. I kan i hvert fald lige se hans brawlist igen, hvis I ikke må se det. Okay. Se, han har boss i 1000. Og jeg kommer til at trykke. Okay. Se, han har Frank og 1000 pokaler. Og han har alt muligt. Han har også Drago og boss der. Han har også boss i 1000 pokaler. Så tror jeg også, han har Surge også, hvis vi lige går ned her. Okay, gå lige ned. Ja, Surge der. Og så har han på Slack her 800. Og så har han alle mulige forskellige. Og så har han Larry og Lori. Lad os nu prøve. Okay, jeg tror ikke, jeg tager... nej, ikke Jackie. Jeg tager Daryl, tror jeg. Ja, Daryl. Og så trykker jeg ready. Ja. Lad os nu begynde. Kom så. Vi kan godt klare det den her gang. Okay. Ja, okay. Lad os nu gå. Lad os nu prøve. Okay, så nu prøver vi. Kom så, jeg er tæt på. Ja, okay, godt lavet. Vi er tæt på. Nej, du holder det væk, Bibi. Godt lavet, Beat. Ej, jeg døde. Ej, det er lidt dårligt. Jeg prøver igen. Hey, hvorfor står du stille? Jeg er sur på dig. Hvad bilder du dig, når står stille? Nu går jeg. Jeg skal bruge super sådan der. Nej, okay. Nu. Bobbet rammer, og jeg vil dø. Jeg er død. Ja. Jeg er død. Okay, det var lidt dumt, at jeg ikke tog bolden. Jeg vil ikke tage hans mål. Jeg synes, det er lidt ondt at tage folks mål. Og jeg kom så. Jeg kommer lige foran. Kom nu, jeg skal tage på. Nej, glem. Okay.
Og nu ham der bærer, han har slidt ud. Så kommer jeg også lige. Hey, shit. Det er jo unfair, det der. Han står i en væg. Det er jo unfair. Okay, nu står han. Wow, jeg ved ikke. Ej, jeg døde. Ej. Han prøver igen. Kom så, det tager for lang tid. Okay, det står 1-0 til os lige nu. Det er fint. Lad os nu prøve. Nu er jeg sur. Det er ikke fair, at de skal vinde på den der måde. Nej, at de dræbte mig på den der måde. Det er faktisk ikke fair. Nu prøver jeg lige. Hypercharge. Hey, hvad laver jeg? No. Okay, jeg prøver igen. Ej, jeg døde. Prøv igen. Prøv at se, hvor lang tid er der? Hvor lang tid er der til at komme i liv? Okay, nu kommer jeg lige. Prøv nu. Okay, jeg tager på, jeg rumster på. Der er lidt tid tilbage. Lad os prøve at se, om vi scorer. Ej, hvad laver hun? Hun skyder den væk fra målet og ikke ind i målet. Det giver ingen mening. Ej, det der, det er jo irriterende. Ej, det er dumt, det der. Fang, hvad laver du? Hvad laver du, Fang? Ej, de scorede igen. Okay, der er prøv at se lidt tid der. Nu prøver jeg igen. Kom så. Okay. Okay, nu prøver jeg. Ej, jeg døde igen. I det mindste fik jeg bolden ikke. Det er bedre. Det er godt. Okay, jeg er tæt på. Vi prøver nu. Jeg har ikke tæt på at vinde. Det er overtime nu. Der er lidt tid tilbage. Vi ser, om vi vinder eller ej. Vinder vi? Jeg løber. Jeg er tæt på. Skid! Nej, jeg scorer. Godt lavet mig. Okay, vandt vi? Ja, vi vandt. Godt lavet. Han der bærer, han er faktisk også god. Så nu prøver vi det igen. Okay. Skal jeg tage en anden på? Nej, jeg tror ikke. Ja. Tag Daryl på igen. Okay, prøver. Så. Nu går vi i gang med en runde igen. Så nu spiller vi lige en runde. Okay, nu går vi i gang. Okay, vi er mod Edgar, Daryl og Jackie. Edgar står i AFK. Lad os dræbe ham. Okay, jeg er tæt på. Ej. Okay, jeg har ondt lidt liv. Jeg er tæt på at score. Okay, jeg er i gang med mig. Jeg gemmer mig. Okay, det er fint. Ej, jeg tror den frem. Nej, den tager mig ikke. Okay. Jeg har rigtig lidt liv. Jeg er nødt til at heale op. Nej, hvad er det for en... Er det en star power eller hvad? Den er rigtig irriterende. Nu er jeg i gang med at spille. Okay. Spil til Danmark. Ui, jeg har lidt liv. Han der. Berit, han redder mit liv. Ej, jeg døde. Jeg prøver igen. Okay. Ej, nej, de må ikke score, de har scoret. Lad os prøve igen. Okay. Nu jeg har hypercharge. Nu prøver vi. Nu bruger jeg altså hypercharge. Alle bruger hypercharge nu. Okay. Okay, nu skal vi score. Nu det står 1-0 til dem. Det går ikke, at vi taber. Nu prøver vi lige. Den tror jeg er bedre. Ja. Ej, jeg var til på at dræbe dem begge. Nu bliver det healet op. Ej, jeg tror, det scorer nu. Okay. Lever vi? Jeg lever ikke. Okay. Ham der, han må score. Her har vi dræbt ham. Okay, vi løber op nu. Okay, kom så Danmark, vi skal score nu. Kan vi løbe op nu? Kan vi score? Han må på super, ja. Ej, så bruger de super, så jeg kan skyde. Nu er det fækken. Okay, nu løber. Nej, kom nu, de må ikke score, Danmark, gør nu! Ja, kom så Danmark. Nej, det var dårligt. Okay. Nu vi tager. Men jeg synes det var dejligt at de så med. Tak for at se med. Husk at like og subscribe. Vi ses om lidt. Så vi ses alle sammen.